Jeg skal arrangere et møde i næste uge, og så skal jeg finde et lokale, hvor mødet skal holdes i. Så jeg er gået ind i avanceret skema, og jeg bladrer lige en uge frem. Og mødet skal være onsdag formiddag, så jeg klikker ud for første lektion, opret ny begivenhed. Og så kommer der et vindue frem, hvor jeg kan skrive initialer og hvad mødet drejer sig om. Som udgangspunkt er der ikke tilknyttet nogen lokaler, så jeg går og klikker på blyanten, og så kan jeg for det første ændre på datoen. Det vil jeg ikke, men tidspunktet. Det er jo et stort emne, så mødet var nok til klokken 10. Og så skal jeg finde et lokale, så jeg klikker der, vælger VUC Vejle, og så kan jeg se, hvilke lokaler der er ledige, og jeg vælger 234 og siger OK, OK og en gang mere OK. Så bliver det registreret og står her i mit skema, og hvis nogen går ind og prøver eller kigger på det lokale 234, så kan de se, at det er optaget af mødet på det tidspunkt der. Slut.